Velkommen til. I dag skal vi spille The Floor is Lava. Jo længere tid der går, jo mere stiger lavaen, og til sidst står til et helt mappet dækket med lava. Er du ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere, det gratis, og kunne være mega fedt. Husk at bruge koden til item shop, det vil sætte enormt meget stor pris på. Og du kan som altid finde dit helt eget koden til merch på koden.dk eller tryk på linket i beskrivelsen. Nu skal vi altså spille det her Midas Escape Mode her, som altså er Floor is Lava. Og det bliver sindssygt sjovt, og man kan altså bygge om på lavaen, og så kan altså undgå at blive ramt af det. Fordi det kan altså pænt ondt, så en spilling masse sådan noget, det får man også i lang tid over tid. Og ikke noget med det, så altså inden i solomode, så det er mig alene mod hold af fire spillere. Så lad os se, om det er muligt at få et win. Og det her game mode her, det er altså er sindssygt grineren, men jeg må se, hvordan det kommer til at gå. Den er altså hernede ved Grim Gate. Det er den eneste, der gør, fordi der er nogle andre, der flyver. Der er en dernede. Der ligger en guld shotgun. Har vi en guldpistol. Og en eller anden her. Men nice, det var første kill. De våben, man får i det her game mode her, det er altså jeg kun guldvåben. Men også derfor, det er Mias' game mode. Lad os se her. Guldtest. Har vi lyn. Godt hold. Så dropper vi en af pistolerne. Vi får slået dem her. Så har vi da en lille smule shield. Men der er en, der bliver brugt allerede. Den kan gøre sådan der. Peace. Knocket. Okay, det var sindssygt smart. Så prøver at komme hen til dem. Det var endnu et kill. Der er altså stadig to af dem i live. Grabland tror jeg godt, vi kan bruge. Medkit, det skal vi i hvert fald også med, fordi det er ikke lang tid før, at alt det der lava, det kommer. Vi skal også lige huske at få farvet nogle mats. Vi kan se, at bunkeren derovre, den åbner altså allerede. Det gør den normalt ikke i normale game modes, men fordi det her, det går er sindssygt hurtigt, så åbner den allerede nu. Pixel, det er længere nok, så vi får poppet det. Nu står der altså om 10 sekunder, der vil lavaen stige, så vi har en lille smule travlt. Den tager vi. Og ham der bossen, der er normalt rundt her, han går altså heller ikke rundt i det her game mode her. Og det hele det ryster bare nu, fordi at en vulkan lige gik i udbrud. Så nu går altså ikke lang tid før lavaen begynder at stige, så vi kan se det. Og en anden god ting i det her game mode her, hvis man spiller det alene, det er helt klart at tage det, der skal med, assault rifle. Men det er i hvert fald at tage vinger med. Nu er der en derovre. Det ser altså vildt ud. Jeg ved ikke, om vi kan nå hen til den der våbenbunker derovre med den. Og det tror jeg ikke, vi kan. Jeg tror, det er bedre, vi får at farve nogle mats, fordi der går altså ikke lang tid, før vi ikke kan det mere. Og der kan jeg altså se, at lavaen kommer op nu. Det ser altså rimelig sygt ud. Det er sådan lidt guldagtigt, fordi det igen er Midas' game mode. Så hvis vi går lidt tættere på det, så skal jeg ikke røje det, fordi så tager man altså skade. Og så går det altså langsomt op, og så bliver det ved med indtil, at der er et hold tilbage, der er vundet. Jeg skal altså bygge nu. Nu forsvinder to skinnerne. Og den næste zone er altså også bare den her vej her. Man kan faktisk også holde over 500 mats, fordi normalt kan man kun holde 500 hver mats, men i det her game mode her, der kan man altså holde op til 1000 af hver mats. Jeg ærger mig lidt over, at vi ikke fik fået nogle vinger, fordi så kunne bare have fløjet ind til næste zone derovre. Ligesom solo spiller det en lille smule langt at bygge. Skal vi lige sætte en rampe, eller så brænder vi fødderne. Kan vi grabbe derovre nu? Kan vi godt? Yeah! Så lad os lige skynde os at få jeg farver nogle mats, fordi lava, den er allerede på vej op. Nærmest oversvømmet helt der sted her. De kan vi også lige tage. Så pas på at ikke falde ned lavaen. Så jeg tror ikke, jeg skal stå mere. Det ser altså så sindssygt ud. Se. Altså nice lavet. Ja, vi skal ikke spille tid, fordi det er altså meget travlt. Og et sted, der ikke er lava lige nu, det er altså over ved de der bjerge derovre. Og et andet sted derovre ved de der Mount Olympics. De to steder, de ligger nemlig rigtig højt på kortet. Det var alt vores træ, fik brugt. Og den, der skyder, står altså derovre og skyder. Det må de godt lade være med. Må altså tage skyde igen. Jeg skal prøve at skubbe ned. Men det tror jeg godt nu. Det bliver altså bare fedt med at stå derovre med den. Zonen kommer altså så. Vi skal altså bare afsted. Og så er der sidder derovre. Altså ikke så godt. De havde rift dem der. Så jeg tror bare, vi skal prøve at bygge livet så hurtigt som muligt. Vent, der var en, der landede hernede. Der. Det var endnu et kill. Nice. Hvis vi nu havde haft vingerne, så kunne jeg altså bare have flot længere ind. Fik jeg det nok? Okay. Spændende. Det var dem, jeg skød på lige før. Men ja, vingerne de er altså rigtig gode der i game mode her. Men jeg ved faktisk ikke, om vi har nok mads til at nå hele vejen derover. Men det finder vi ud af. Men så kunne det være, at i den næste game, hvis jeg ikke vinder det her, så skulle prøve at lande sådan et sted, hvor der ligger rimelig højt op. Så enten derover eller ved Mount Olympics, der er altså stadig inde. Også lige fra zonen, der er det ikke inde. Og han nærmest ikke flere mads tilbage. Altså kun 103. Men jeg er tæt på at kunne komme hen til den der bygger broen lige overfor. Jeg tror, det spiller ud, så gør det så. Du må altså til at tag en lille smule skade nu. Yep. Så kan vi lige prøve på han ser. Jeg tror også, de popper medkit, fordi det er altså nok en meget god idé. Jeg vil dog gerne hele vejen derover til, men altså vores mats, de er sindssygt low. Lad os prøve at gå ind og fight dem her. Au. Og så. Knocket en. Bagget. Hvad laver du? Det var heldigt noget at få dig. Så tager vi din mats og medkit. Og så skynder jeg så for poppet, fordi det skal bare gå hurtigt. Og de havde sindssygt mange mats. Det var så vigtigt det der. Nu er vi altså ja, næsten fuld mats. Der er en herinde. Det var endnu en kæld. Hvad laver du? Altså folk de er sindssygt med de der lyn der. De skynder sig bare at bruge dem og jeg skyder med dem. Det er altså ikke så smart. Vi skal bare skynde sig for nogle flere minis. Hvad du har loot? Der var ikke så meget spændende. Popper vi lige et til medkit. Nu der sniper efter mig. Der bliver rimelig godt laseret. Jeg tror næsten, vi skal have den der sniper med. Det kunne så ikke nå. Altså derovre. Zonen er ved at presse dem i ryggen, kan jeg se. Og jeg er sned på, at der er 14 tilbage. Vi skal fight nu.
frem for 90. Du er så slidt, og Strøm kommer så. Du har ekstremt travlt. Jeg kunne godt tænke mig, at han lige kommer ind, fordi så kan vi få hans seng. Så tak for at dræbe ham ud af stormen. Han er lige derude. I slår ned en gang. Kom så. Okay, nice. Det virkede perfekt, det der. Ej, Storm kommer. Det går bare hurtigt, fordi vi skal altså meget langt. Og jeg kan ikke bygge for højt op, fordi jeg faktisk ikke nødt til at... Jeg redder mig simpelthen fra fall damage. Og det helt hold derovre. Kan jeg skubbe ned? Please. Okay, nice. Ej, jeg tror, jeg dør nu. Men en top 5 som er solo mod squad, altså. Jeg er ikke så tosset. Så i sidste kæmpe lande vil jeg sætte dernede ved Grimgale. Men den her gang, der prøver vi at sætte den helt over ved Mount Olympic, hvor det er meget højere op alle sammen. Så vi skal bare hoppe. Og så vil altså, jeg længere tid til at loot og få farmet mats og sådan noget. Fordi hvis vi lige kunne finde nogle vinger og ja, måske rift, det kunne være sindssygt nice. Og i stedet for at lande deroppe, så tror jeg altså, vi lander herovre ved er det andet sted ved siden af. Og så kan vi tage derover til. Og det kunne altså være sindssygt fedt at vinde i solo mod squad. Der har vi rift allerede. En god start. Vi kunne holde sådan, jeg tror, eller fire af dem. Så kunne være virkelig godt. Og der har vi autoshotgun. Okay, nice. Læg med den der. Og der har vi altså vinger. Okay. Det var altså det, jeg snakker om, jeg godt kunne tænke mig at finde. Vi har altså fundet nu. Der har vi flere rift, men skal vi så tage dem i stedet for vingerne? Det ved jeg faktisk ikke, men... Åh, det er svært, fordi rifter, de er altså også rigtig gode. Især til late game. Hvor vingerne, der tror jeg godt, vi kan blive. Jeg skulle ud af luften. Lad os prøve at tage fire rift med, fordi nu er vi jo også et sted, hvor det er højere over jorden. Og kun den første vulkan i udbruddet. Så hvis der man lander for eksempel helt dernede ved Grimgate, hvor vi landede før, hvor vi kan se, at man allerede på vej op, så tror jeg, det er rigtig godt med vingerne. Men nu der er vi jo et højt sted i forvejen, så tror jeg, det er vigtigt at bare have et rift med. Jeg tror, det var lidt, vil jeg også gerne have. Selvom sniper der, det kunne også være mega fedt at have med. Men og så skal vi droppe mini, så vi slet ikke har healing med. Det tror jeg heller ikke er så godt. Man kan faktisk se på kortet, at Lavan det er allerede på vej op. Hvis vi kigger herude, så er altså vandet allerede væk. Så det går bare hurtigt. Så jeg tror bare, vi skal afsted, så se, vi kan finde nogle hold og fight. Og selvfølgelig så farmet rigtig mange mats, så det må vi heller lige få gjort. Næste zone, der altså jeg også er nede. Nu springer jeg ind til vulkanen. Det er den derovre. Det ser altså virkelig nice ud. Skud skal vi også med. Det er også vigtigt. Hvad får vi her? Okay, medkit. Jeg tror faktisk, vi tager det med i stedet for minis, fordi jeg er ret sikker på, at vi kommer til at røre lavaen mere, end vi tager af damage. Især når vi har sådan ja, 2 rift her, eller 4 rift i alt. Så hvis vi ikke kan lande nogen sted, så bliver vi nødt til at ja, røre lavaen. På en der. Kom så. Så en, der er rimelig god. Okay, så. Okay, nice. Det var første kill. Hvad havde du så spændende ting? Du havde ikke så meget med den. Ikke så lidt, der kan vi lige få poppet en gang. Nu er der andre, der skyder efter mig. Du kan se, lavaen den altså også vibe nu. Hej, så er jeg headshot sniped. Okay, nu prøver vi altså som squad, som nu er sammen med jeg tre tilfældige. Og min ene makker der, han altså er sådan en banan-guldskin på. Ser nice ud. Så lad os lige prøve at... Jeg får det win nu. Okay, mit hold er altså ved at dø alle sammen nu. Fordi de åbenbart skulle lande helt derovre. I stedet for at lande med os andre, men ja, sådan er det altså. Vi er altså nødt til at lande sammen. Men heldigvis så kan vi få reboot den ene, fordi at ja, den anden nok teamet fik samlet kortet op. Så nu er der trods alt 3 live. Og den fjerde spiller valgte bare at ja, leave spillet. Så vi starter altså ikke super godt ud. Sprang en til vulkan derovre. Der er et airdrop hernede, jeg meget gerne vil have. Så lad os lige prøve, vi kan få noget spændende i det. Det er ikke super spændende. Så bare vi et anlæg. Lad os prøve at tage op til Mount Olympics, så se om der er nogen, vi kan fight heroppe. I hvert fald skud dernede. Og lige der. Han får 160. Og jæt. Står lige dernede. Lukket en. Så tager vi noget med vingerne. Okay, nice. Det var 2 kills. Den anden, der flyver der. Knocket. Det går sindssygt godt lige nu. Og så tror jeg faktisk, vi tager et rift med i stedet for grappleren her. Og vi tror, vi er altså ved at lave skybase. Nej, så blev vi skudt ned, men så er det godt, vi har vingerne. Så lad os lige få vores makker op igen. Det ville altså være sindssygt fedt med en skybase i det her game mode her. Især fordi man kan holde så mange mats, som man kan. Lad os lige få et shield op en gang, så er vi klar til næste fight. Og en dag, når den kommer. Hold op, de har bare bygget et kæmpe tårn derovre. Og jeg tør ikke være ned den her bunker her for lang tid, fordi... Altså lige om lidt. Yep, der kommer der lava. Ej, så døde vores banana, mand. Vi skal så altså redde vores ven her, så vi kan få lov til at race ham igen. Og jeg kan se, at Lavan, den er så hurtigt på vej op, men... Altså, hvis samtidig han kunne hjælpe at race, det kunne være nice. Han så ikke lyst til. Og der er en til, der nokket. Så hvad sker der lige for vores ja, bananven her? Det bliver nokket sådan rimelig meget, men det går nok. Så prøver jeg at få race ham igen. Jeg tror, det er tredje race nu. Og Storm kommer også. Bare lige et sekund mere. Det er super. Og ham for 71. Og der døde vores banan igen, eller hvad? Altså, dernede. Og så? Blandt her. Det tror jeg ikke, han kan. Så er altså bare skudt på lavaen. Så er vi altså nede på, der kun er også 2 tilbage. Det var endnu et kill. Vi er nice, vi er nede på, der er 12 tilbage i alt. Skal vi have fået din mats? Det var så tæt på, ikke noget det, fordi han kom lige akkurat der. Dem der vil vi. Skal vi skyde ned? Ej, han har jo connect igen. Og skyde ned en til gang. Det kommer til at gå ondt. Yep. Altså gratis kills, hvis folk ikke har endnu at redde sig selv med. Du er før hvid. Altså sindssygt lidt derovre. Please. Altså en til, der er slået. Jeg er smut på lavaen. Det var endnu et kæld. Kom så.
Jeg synes lidt dernede, der var en, der var... Jeg nokkede, og se en, der er rifter nu. Jeg kan da også prøve laser. Det gik meget godt. Jeg tror, der kun er 4 andre tilbage. Det er så meget godt. Nice, det var 1 til kill. Der er så kun 3 spillere tilbage. Jeg skyndte mig at tage en ting. Det sidste hold, det var dem, der er derovre. Hvis jeg åbner kortet, kan man se ud venstre side, der står der 5 spillere i alt. Og det er 2 hold. Vi har altså næste zone, så det er rigtig godt. Åh, nokket en. Sindssygt. Jeg er 20 hvid. Vi er mega slidt derovre. Det kommer sikkert også rimelig godt. Vi er faktisk ikke mere healing end af det der. Så det er lidt presset. Og jeg nokker en til. Skud ham derned. Der var 2 nok, så der er kun 1 tilbage nu. Altså den sidste spiller, der skal der bare bygges op. Så vi har high ground. Så altså dernede. Jeg skal ikke peek, fordi jeg kan være blevet snipet. Vi kan se, de andre to, de ligger altså. Jeg er dernede på rampen og kravler over. Så det er altså rimelig game over for ham dernede. Ej, hvad laver min marker? Det er det, han ikke skulle gøre. Det kan være, vi heldigere kan få arrested. Tror ikke, vi kan. Please, du skal ned. Ja, det lykkedes at vinde. Og det var godt nok en intens slutning, det der. Og hele mappet, det næsten dækker ondt af lige. Jeg er Mount Olympics derovre. Og hvis du kunne lide videoen, så skal du give en kæmpe stor like. Og det er bare at sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.